Film på Adam nu. Filmer du? Rigtigt. Oh my god. Ja, altså, vi har fået lov til at finde træer. Vi kan godt have det. Vi kan godt have det. Vi har fået lov til at finde træer. 2 mod 1. Det er så fucking hårdt her. Oj, hvor kommer det til. Fuck, det er jo snart. Vi har allerede fældet lidt på 4-5 træer. Eller Adam, træ det vælter lige om lidt. Det her, det burde sgu da vælte af sig selv lige nu. Nå ja, det skulle egentlig snart bukket over, eller? Det er kun den tynde lille røg. Jeg gider sikkert det jo. Prøv lige at komme tættere på, Christian. Gør vi lige et klart billede? Det begyndte jeg at falde på, så kommer Oliver og så jeg det. Det gjorde vi sgu da. For satan. Havde vi mod til, at vi fældede hele skoven. Ja, hvis vi har haft 2 måneder. Adams træ det vælter. Altså, jeg tror, det der træ det falder. Jeg vil bare lade det falde ned over dig, så ser det nok godt ud på videoen. Det kommer så 3 For hvis du kommer herind, så kommer det græn på. For satan. Det er 5 år. Det vælter nu. Prøv at slå. Det vælter, det vælter. Vi kan fandme ikke komme ud! Stop nu, stop den.